Jamen, jeg synes, vi er ved at få rigtig godt styr på vores midtbane, og vi er ved at komme godt i form og få spillet det hele godt sammen, så vi kører dem fuldstændig over efter første halvleg. Jeg synes, vi følger taktikken til punkt og prikke. Alt det, vi træner til træning, det blev brugt i kampen, og det kan vi også se på resultatet, at det gav på det, når vi gør de ting. Så det var en god spillekamp fra vores side. Jeg synes ikke, det var en dårlig modstander. Jeg synes bare, det var os, der var gode. Ja, det er klart, at man lige skal vende sig til det, men sådan er det for alle hold. Men jeg tror, vi kommer godt i gang efter. Vi har mandag og tirsdag træning, så vi kommer hurtigt efter det. Det er jeg sikker på. Ej, jeg synes, det er svært at sige. Jeg synes, vi har 2 midtbanespillere, der fungerer skide godt i dag. Som gør det, som vi har trænet. Lægge af, lave lange bolde. Der var ikke mange bolde, der gik til spil. Og de havde god ro på derinde, og ikke nogen frustrerede afleveringer, der flyver over sidelinjen. Så måske de 2 midtbanespillere, de arbejder rigtig godt. Og så man selv med 3 assist og 3 mål, det må man også lige tage hatten af for.